Jeg har trukket et spørgsmål omkring alkaner. Jeg har lavet mig et talepapir. Jeg skal snakke om alkaner. Jeg vil starte med at fortælle lidt om atomet. Atomet er bygget op sådan, at vi har protoner i kernen, og vi har også neutroner, og så har vi elektroner, der bevæger sig rundt i baner udenom. Kemien handler om reaktionen med elektronerne i forhold til hinanden med forskellige grundstoffer. Her er der to protoner, så vi kan se, det er helium. Jeg skal snakke om alkaner. Og hvis jeg lige tager det periodiske system, så kan jeg se her, carbon står i hovedgruppe 4. Det betyder, at der er 4 elektroner i yderste skal. Vi har vores 8 hovedgrupper, hvor stofferne, når de reagerer, gerne vil ligne en ædelgas og have 8 elektroner i yderste skal. Det er vores oktetregel eller 8-regel. Et andet stof, der vil indgå i vores alkaner, det er jo carbon, og så er det hydrogen. Så har jeg hydrogen herover, og hydrogen står i første hovedgruppe. Den har 1 elektron i yderste skal, og vi husker undtagelsen, at 2 elektroner i yderste skal giver en stabil forbindelse, når vi kun har den første skal taget i brug. Så en alkan, jamen hvad er det? Jo, en alkan, det er, når vi har noget med noget kulstof, noget carbon, og så kunne vi have en forbindelse til et andet carbon, og så sidder der hydrogen rundt omkring. Og den er jo i fjerde hovedgruppe, så der skal være 4 forbindelser for hver carbon. Så det her er en alkan. Alkaner defineres ved, at vi har en carbonkæde med hydrogen. Og imellem vores carbonatomer er der enkeltbindinger. Den simpleste, det vil selvfølgelig være, når der kun er en C, og så sidder der en H her. Og det er så det, vi kalder metan. Den næste, den hedder etan. Det er, når der er 2. Og den, hvis der så sidder 3, så hedder den propan. Det vil så se sådan her ud. C-C-C. Og så skal der så sidde H'er hele vejen rundt. Så alkanerne, det er, når vi har carbon, og vi har hydrogen på carbon, og vi har enkeltbindinger mellem vores carbonatomer. Havde der været en dobbeltbinding, så mellem vores carbonatomer, så hedder det ikke længere en alkan, så hedder det en alken. Så hvis jeg tager den her op, den hedder etan. Hvis jeg nu lavede en dobbeltforbindelse, så vil den se sådan her ud. C, så dobbeltbinding, C, og så sidder der kun 2 H'er på. Og på den måde opfylder den oktetreglen. Vi kan se her, 1, 2, 3, 4, og så deles der elektroner for hver binding, så den har 8. Så alkaner, enkeltbindinger mellem carbon og hydrogen på. Hvis der er dobbeltbindinger, så hedder det en alken. Jeg skulle også snakke om reaktioner. Når vi har sådan en alkan, og jeg kan jo tage den simpleste, jeg kender, det er, hvor der er 1 carbon og 4H, CH4, metan. Den reagerer med luftens oxygen, og så bliver den til carbondioxid CO2 plus H2O. Jeg kan jo afstemme den her reaktionsligning. Vi skal sørge for, at der er lige mange grundstoffer på begge sider. Der er 1 carbon her, der er 1 her, der er 4 hydrogen her, der er 2 her, så jeg skal have 2 af dem. Så tæller vi oxygen. Der er 4 oxygen på den her side, så det betyder, at jeg skal tage 2 O2, og nu har jeg en afstemt reaktionsligning. Når carbonhydriderne reagerer med luftens oxygen, så får vi ud over vores reaktionsprodukter, så får vi energi, så plus energi. Og det er jo den måde, vi driver en stor del af vores samfund. Vi bruger carbonhydriderne i vores køretøjer, i vores flyvemaskiner, til at lave energi i vores kraftværker. Det er det, vi kalder fossile brændstoffer. Det er i bund og grund carbonhydrider. Hvad vi også kunne kigge på, det er nogle fysiske egenskaber, der er for carbonhydriderne.
Og der er det sådan, at hvis vi laver en graf, hvor vi har længden af kulstofkæden, antal C-atomer, så vi gør kæderne længere og længere, og så har vi her temperatur, så kunne vi lave to grafer. Vi kunne lave en over smeltepunktet, altså fra hvornår man går fra fast til flydende. Den kunne ligge her. Og så kunne vi lave en over kogepunktet, når den vil gå fra flydende til gasform, og den vil sådan ligge et eller andet sted her. Og der kan vi se, at det er sådan, at både smeltepunkt og kogepunkt stiger, jo længere kæder vi har. Og det er der en fysisk forklaring på. Forklaringen er, at når vi har sådan en lang carbonkæde, og det er sådan, ved hver knæk her, der sidder et carbonatom, der vil der være nogle små ladningsforskydninger, når vi har carbonkæderne. Og det gør, at der virker nogle kræfter, nogle van der Waals-kræfter imellem de to kæder. Og jo længere kæderne er, jamen jo større kan kræfterne jo være. Og det betyder, at både smelte- og kogepunkt stiger, jo længere kæder vi har. Det kan være interessant at vide, når man skal bruge det som motorbrændstoffer, ved hvilke temperaturer er det flydende, og ved hvilke temperaturer er det på gasform. Bygger vi en motor, der for eksempel skal operere i kolde egne, jamen så er det vigtigt, at vi at det ikke kan blive til fast form, når det er for koldt, men også hvis vi skal have noget på gasform, at vi kan få det til at gå på gasform ved de temperaturer, hvor vi bruger vores gas. Så det var smelte og kogepunkt for vores carbonhydrider. Og det var hvad jeg havde valgt at præsentere her indledningsvis.